Oh, my God.
Og der er meget langt mellem himmel og arv. Så han tænker, what the fuck? I'm here, and she's here, and I'm going home sometime, but when? Så åbner han døren, og så siger han, you fucker your walk. Og det er meget enkelt. Sådan er det jo. Sådan er det jo over der, ikke? Lige ud. Og så siger hun, that's all right, ikke? Og så går hun ind, ikke? Og man har vel en vis marken, ikke? Og så går hun ind, ikke? Og så, hallo. Og så på et tidspunkt, så kører de jo der, de kører det over dagvis, ikke? Men det, der sker efter, at han har sat hende af, der sker det 20 meter efter, der sat af, der siger, og så ser han en slikkepind ude i Godan, ikke? Ude langt fra herfra. Så har han været ekstremt bange for, at han havde voldtaget en kælling, og det havde han så ikke, for det havde politimænd ikke set. Men så havde han set en høne for hver 100 meter. Ja, ja, det er. Hallo, det kører, ikke? Nå, hallo, nu kommer pointen. Okay. Okay. Så siger han, det kan jeg ikke forstå. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, fordi det er simpelthen out of my conscience. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Er I med? Kører ikke og slagt. Tålmodighed. Nej, men jeg gider ikke godt lige styre jeres. Og så kommer de over, og så kan de bare se, at den sidste chauffør, som ikke har været der meget længe, at han kom på i Rio, og jeg ved ikke, hvor fanden de andre kom på. Men det er meget længe siden, han har været der. De har ikke set ord til. Han sidder bare og kvævler med en hane. You fucking walk! Walk! Og så tænker jeg, hold da kæft mig, jeg er både voldtaget, og jeg har stået stå, og mit ringmærke, eller hvad fanden det hedder, det der kodane. Kvalitetsmærke, hvad de kører efter, det kører ikke. Hold nu jeres kæft! Hvordan føles det at leve derinde? Lad os få en kommentar. Der er rødt og hvidt. Ensomt. Pong Chan. Hvad hedder du? Dampong. Skal vi ikke gifte dig? Jo, helt sikkert. Det er også det. Vi skal også kysse. Ja. Jeg rødmer. Men det kan man bare ikke se. Ja. Skal vi flytte sammen? Ja. Ja. Okay. God idé. Og dig eller mig? Hvad skal du have? Jeg har faktisk en virkelig skøn lejlighed. Jeg har gjort ret meget ud af den. Okay. Det jeg har ved den. Skal vi gå? Ja. Okay.
Come on. Den vej. Ja. Hey, hvor bliver du af? Kom nu! Okay! Hvad synes du? Hvad synes du om min lejlighed? Entréen er lidt trang. Thank you.
dit hjerte slå. Du er så smuk, når du sover. Det er som Snevede. Snevede. Din hud er så fin. Som mælk. Som en mælkebæge. Du er så fin. Jeg har vundet over Gud. Der er ikke nogen andre, der ved det endnu. Det var en stor kamp. Han var ikke nem at vinde over, men jeg gennemskuede ham. Og så havde jeg nogle tricks i baghånden. Man skal aldrig undervurdere en. Jeg kunne nogle knep. Dem havde han ikke regnet med. Jeg lurede ham. Det var bare dumt af ham at undervurdere mig. Det er mig, der er centrum nu. Det er faktisk mig, der bestemmer. Det er jo alligevel et ret stort ansvar at have alene. Jeg ved ikke, det er som om, at alle de bliver sure på mig, lige meget hvad jeg gør. Det er jo ret svært at administrere, ikke? Det virkede meget arbejde. Jeg ved ikke, om det var det værd. Men det var en god kamp. Det var hård, men retfærdig. Han undervurderede mig. Han skulle ikke have undervurderet mig. Han havde ikke regnet med det. Nej. Jeg vandt over Gud. Yeah.
synes jeg, den strømme. Mm. Jeg holder ikke trine på dig. Kæft, hvor jeg er træt af at se på dig. Kæft, hvor er du grøn. Det skulle da helt utroligt. Nej, altså. Det siger du for fanden. Hvad tror jeg gør? Ja. Du holder bare ikke trine på dig, altså. Du er en så jævla drittsæk, altså. Jeg er klar over, hvor gensidigt det er. Gensidigt? Jeg tror ikke på gensidigt her. Ja, det gør du ikke. Ej. Jeg tåler eddermame heller ikke synet af dig. Det kan jeg godt love dig for. Jeg er simpelthen så træt af dit grimme fæs. Hvad gør du her, altså? Jeg står her bare, fordi det er ret til at gøre. Jeg står her, det vil du gøre hele tiden. Jeg står der og glor med de der jævla fiskeøyne dine. Torsketryne, altså. Jeg er klar over, hvor grim du selv er. Jeg kan i hvert fall ikke måle meg med deg, den saken er klar. Torsk! Pisshulk, altså! Se på den der fete nesen du har i trynet. Du går og snuser opp i stømlet til alle her. Kjerring! Kjerring! Hva da? Kan ikke du bare ta den fra deg? Jeg skulle ha lagt! Jævla slimklok! Vet du hva? Du sidder der på din store, grimme røvmann. Hold kæft, hvor er den grim. Hold kæft, hvor du sidder der. Yeah.
Er du klar over, hvor lidt du ved? Jeg vil godt lige sige, der er en kæmpe point, men der sker det, at lige præcis efter han har sat hende af 100 meter, så står der en slikkepind. Og han tænker, shit mand, nu bliver jeg arresteret for voldtægtsforsøg og hele lortet, og det kan ikke lade sig gøre osv. Og han nærmer sig slikkepinden, og slikkepinden deroppe, og det er helt fint. Og så tænker ja, okay, jeg er en pæn mand. Jeg har altid været en pæn mand i mit liv, og så videre. Ja, det er godt at have lår her, og sluppe efter med. Men i hvert fald, så tænker jeg, det er godt at have. Han kommer ind med slikkepinden, og så siger, hvad har du lavet? Jeg kommer her med lidt skyllinger, og jeg har 4.000 høns. Jeg har 4.000 høns. Tak for det. Ja. Jeg mærker, det trækker i mig. Men det kan være, det er menstruationsmuligheden. Så kan man aldrig vide, om det er bagen. Det kan man faktisk ikke. Jeg minder mig om, at min veninde kom hjem fra hospitalet, ikke? Fordi hun havde fået abort. Så hun derhjemme, og så, så pludselig gjorde det frygtelig ondt, ikke? Er du optaget, eller hvad? Mm-hmm. Så hun styrte ud på toilettet, og det var simpelthen bare... Altså, hun rev bukserne ned, ikke? Og simpelthen, der var blod over det hele, ikke? Mm. Og det svimlede også for hende. Og så satte hun sig på toilettet, så bare kom der endnu et jæg, og så bare... Hørte hun det der lyd. Så kom der noget tungt, der faldt ned i kummen, ikke? Og så rejste hun sig op, og så kiggede hun på det. Og så lå der et lille hoved dernede. Nej. Og smilede sig. Tænd lige lyset. Det er rigtigt. Og det lignede simpelthen sådan en lille dukke. Det var fuldstændig perfekt. Hun måtte røre ved hende, ikke? Ja. Så forsigtigt, ikke? Så prøvede hun at æge hendes kænder. Jeg må komme ud, for fanden. Og så faldt der noget af. Huden, den faldt simpelthen af. Hun gik i chok, og så smed hun det simpelthen ned i kummen, og så stod hun. Jeg må komme ud. Det kunne jeg ikke. Jeg ved, at vi ikke ved, hvem vi er. Jeg ved, at jeg ikke ved, hvem jeg er. Jeg har masser af fantasi til at forestille mig, at jeg er alle mulige andre end den, jeg er. Jeg kan fortælle lange, lange historier om, hvem jeg er. Uden at være den, jeg siger, jeg er. Men jeg kan kun fortælle den til den, jeg elsker. Jeg har mødt den, jeg elsker. Jeg er lykkelig på en måde. Meget. Mere lykkelig end alle dem, der bare elsker den, de nu tilfældigvis er sammen med. Sådan kan jeg ikke leve. Jeg lever for at være sammen med den, jeg elsker. Men det kan jeg ikke. Ikke. Helt. Men jeg kan gøre noget. Jeg kan gøre noget for ham. Jeg kan gøre ham til menneske. Jeg kan myrde. Jeg kan gøre det. Jeg kan sige, at jeg vil gøre det. Og så kan jeg gøre det.
Skyld opstår, når man siger, at man vil gøre noget, og så ikke gør det. Jeg vil sige, at jeg gør noget, og så vil jeg gøre det bagefter. Og når jeg så har gjort det, så gør det ikke mere ondt. Så bliver jeg ren. Så bliver jeg hel. Så bliver jeg et helt menneske. Så kan jeg stå frem. Så kan jeg sige, hvem jeg er. Altid.3, 2, 1, nu.
Har du set min lejr? Jeg spurgte mig, om du havde set mig. Hvad er der mig? Så sad han på en eller anden måde bag benen på madrassen. Sådan en lav madrasse, ikke? Jeg var lavet ned, ikke? Så tog han mig om halsen. Og så begyndte han bare at kigge. Og klemme. Og han klemte bare så meget, så jeg tænkte, okay, hvad fanden er det her? Altså, og så han tog op der om halsen. Jeg fuldstændig kværkede mig, ikke? Altså, det er derude, hvor jeg bare så stjerner. Og så på et tidspunkt, så... Din stemme, jeg taler med. Kan du høre det? Du må ikke glemme mig. Der er ikke nogen andre til at huske end dig. Der er kun dig og mig. Vi er helt alene. Bliv hos mig. Hold mig, så jeg kan mærke, at jeg er. Så vi ikke bliver ældre. Så vi ikke bliver mere bange. Vi skal være sammen, dig og mig, altid. Du skal huske min stemme. Den er jo inde i dig. Jeg er inde i dig. Jeg stenger her faktisk. Kan du ikke finne på noe litt mer intelligent å si? Nei, det kan du ikke. Da synes jeg bare du skal dra deg vekk herfra. Her skulle det lov til å stå her. Ta bare og drikk noen pattevann, altså. Pattevann? Ta og legg deg ut i gangen her, så vi slipper trynet ditt. Fy for helvete. Altså! Klar over hvor trett jeg er deg. Klar over hvor pissehammerne pikkelort det trett jeg er. Ditt edder og galling. Snakker du med fissen, eller snakker du med det der jævla hullet du har i trynet ditt? Hva? Altså! Du kan ikke tro det, altså! Du stinker! Jeg skal ski! Jeg tar det her, altså! Shit! My pisse!
Nogle aftener er jeg gået hen til spejlet. Så har jeg prøvet at male min mund større. Til naturlig størrelse. Med andre ord. Det forandrer ikke noget. Naturligvis. Men man kan ikke lade være. Ikke når alt andet er prøvet. Når man har ligget timevis og er gået frem og tilbage, så kan man få sig til hvad som helst. På den anden side, der er jo heller ingen, der ser det eller hører om det. Ikke andre end jer. Man står der foran spejlet med klovnemaske. Man kan stå der en tid. Et par minutter. Så åbner man uvilkårligt munden. Så krakalerer det hele. Hele illusionen. Så er der kun det der forbandede sorte hul, som griner idiotisk ud af spejlet. Det er som munden der gør oprør. Ligesom jeg er affald. At jeg bør smides væk. Måske er jeg allerede blevet smidt væk. O-K. Hvad står det for? Okay. Nej. Det er ikke Christian. OK. OK. Hvad står det for? Hvad betyder det i virkeligheden? OK. Officially correct. Hvad står det for? Det er noget med olie. Er det olie? Ja. Det er olieselskab. Orkesterkuse. Hvad? Hvad? Orkesterkuse. Orkesterkuse. Hvad vil det sige? Hold da kæft, din gamle fisse. Orkester kusse. Kusse. Det er en mand, som så som møder sit livs kærlighed. Og hun hedder Wendy. Wendy. Og han er vildt forelsket hende, og så siger han, Wendy, hvad kan jeg gøre for at vise, hvor højt jeg elsker dig. Ekstremt højt, jeg elsker dig. Ikke desto mindre, den her store kærlighed. Wendy forlader ham. Sådan sker det jo tit. Hun går fra ham. Han bliver vildt ulykkelig. Så går der lang tid, og så en dag, så sidder han... Smarte sandaler, hva'? Det er ikke pænt, jeg skal prøve. Tak. Tak. Det smager godt.
Vi havde noget af hinanden. Jeg havde noget af de andre, som ikke var mig. Så jeg kunne ikke nå ind til mig selv. Have mig selv alene. De andre var der også hele tiden. Og når jeg har noget af andre, så er det, jeg bliver bange for at blive væk. For at gå i mørke, famle helt dernede, hvor de lever. Som om jeg ikke er mig selv mere, men også noget af dem. De forkerte mennesker, andre som lever i mørke. De ville ikke lykkes, forkerte, så små liv, små. Usle liv, at de aldrig blev til noget. Forkerte lige fra begyndelsen. Der var noget i vejen med dem. Helt fra begyndelsen. Det er ingen skyld. Det var alt, der var forkert. Det var tiden, der var gået forkert. Jeg kan være hvem som helst. Jeg kan fortælle en hvilken som helst historie om mig selv. Det rører mig ikke. Det rører mig ikke, at folk tror, jeg er en anden. Fordi jeg ved, hvad der er helligt. Uden det hellige, så vil jeg ikke kunne gøre det. Så vil jeg blive nødt til at være med de samme mennesker, der skulle tro på det samme som jeg selv. Som heller ikke havde en tro på det hellige, så vi kunne leve stumme og døde sammen, så det hele kunne være i en drøm. Det begyndte dengang, jeg kom væk den første gang. Jeg husker ikke mere den første gang. Jeg husker ikke mere den allerførste gang, jeg kom væk. Men det begyndte dengang, uden at jeg vidste det.
så blev det værre. Det må være blevet værre. Til nu, hvor jeg næsten ikke er mere. Og det vil fortsætte. Blive værre og værre, så alt forsvinder. De er døde. Men de er ikke rigtig døde. De er kun en drøm i dag. De lever ikke. De kan ikke huske at være klare. De er bare en drøm i dag. De er ikke døde. De er heller ikke døde. Men de er de dødes drøm om sig selv. Det er derfor, de ikke er klare. De kan ikke huske. Og tiden er blevet forkert. De ved ikke engang, hvornår de er døde. Og når de er døde nu, så sover de bare ind i deres søvn. De kommer bort fra deres drøm i en drøm og tilbage til det, der er rigtigt. Men alt var forkert. Der, hvor de ikke kunne huske. Så de må først sove sig ind i den søvn. Men de er ikke rigtig døde. Det er bare for sjov. Og så må de dø igen. Og så skal de blive levende. Levende igen. Klare og rene og uden hinanden. Helt for sig selv. Og huske alting. Og tiden, den skal blive rigtig igen. Men nu, så er det bare for sjov. De er ikke rigtig døde. Men den anden gang, så bliver de sig selv. Så de kan være alene med sig selv. Være sig selv. Have sig selv. Være især. Helt rene og klare. Være sammen med sig selv. Så de kan nå sig selv. Jeg har det hele i mig. Alt den tid. Det hele er som et lotteri. Som om et nummer er trukket. Og det nu er mig, som står forrest. Men uden smerte. I mørke. Det gør ingenting. Der kommer ikke nogen. Det gør ingenting. Men når jeg bliver væk om lidt, så er der kun min krop tilbage. Som vil ligge og stinke. Men det, der enest er mig, det er min stemme. Den falder i søvn. Den drømmer måske lidt i min krop. Men den drøm, den er der ingen, som kan lytte til. For drømmeren er væk. Hun blev væk, for hun stod forrest. I en drøm gælder der ikke de samme regler, som der gælder for de vågne. I en drøm, der må man sige alt. Der er intet, man skal følge. Der er ingen regler. Man skal ikke gøre alt det, man siger. Og det, man gør, det behøver man heller ikke at sige. Og det, man siger, det kan man også gøre, uden at forstå det. Jeg vil gerne være to igen. Det forekommer mig, at man har det bedst, når man er to. Når man har nogen at tale med. To skal man være.
når man har sådan en søster inde i hovedet, der kan sige, at man ikke er død. Så man ved, at man ikke er død endnu. Men det hele foregår indeni.